Max Jessens Boligunivers. Ilva og Max Design i Terndrup sponsorer HIK. Jonas Brix Damer, det bliver desværre til 2-0 nederlag hjemme mod AaB i dag. Prøv lige at sætte på dine tanker lige nu. Ja, det er selvfølgelig pisse frustrerende lige nu. Vi havde håbet på, at vi kunne komme fra den her kamp med et rigtig godt resultat, og det synes jeg, at det er måske selv vores egen skyld. Vi giver for meget initiativ til AaB. De har været igennem en svær periode, så vi skulle også have taget dem lidt på sengen, og det synes jeg ikke, vi lykkes med. Og så er det som om, at det 2-0 mål, det giver sig lidt en mavepust. Og du selv kommer ind sidst i anden halvleg, efter en lang skadespause. Hvordan var det at komme ind der? Det var selvfølgelig dejligt, men det var lidt op ad bakke. Nu er jeg ikke den kendt for at lave de helt store finurligheder og skulle gå ind, men det skulle Poul måske, og så jeg skulle være med til at lægge lidt mere pres på dem. Men det var hårdt at komme ind, men dejligt at være tilbage. Tak for det, Jonas. Velkommen til det store udsalg hos Max Design. Se alle tilbudene i vores store designcenter. Se for eksempel nyhederne fra Hey, de elegante møbler fra Muto, eller det klassiske FDB-design. Udsalg lige nu hos ID-møbler Max Jessen Terndrup.